Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg har gået og grublet lidt i. Jeg er begyndt at prikke hul på noget DaVinci Resolve og noget med videoklip og redigering. Og derinde, det er faktisk det samme program, jeg også bruger til at lave nogle af de her thumbnails eller tommelfingers negle eller tommelfingers søm. Jeg bruger i hvert fald mit program til at lave dem her, og så tænkte jeg, det kunne jeg lige vise dig, hvordan jeg bruger min... Gider du gå væk, Flue? Jeg forsøger faktisk at optage noget her. Så forsøger jeg lige at optage noget her, sagde jeg. Så hør det efter. Så vil jeg gerne vise dig, hvordan jeg bruger programmet til det. Så vi springer lige over PC'en. Hej hej, og velkommen til mit skrivebord. Vi arbejder DaVinci Resolve 15 igen. Fordi vi er faktisk ikke helt færdige. Jeg tænker, ved du hvad, vi skal da have en thumbnail. Skal vi prøve at se, om vi kan lave det herinde også? Fordi jeg har lige gjort det før, og jeg ved, man kan. Jeg ved ikke, om alle synes, det er et fantastisk sted at gøre det, men jeg er sådan set lidt enormt begejstret for, at der også er nogen, der kan være imod ting. Men jeg tænker, jeg vil prøve at se, om det ikke lige, om vi ikke lige kan slippe sted med det her. Fordi jeg tænker, sådan her, og skal bare se, eller ja. Se, vi skal jo sådan set have... Skal jeg lige se, om jeg kan finde det... Ja, ja, ja. Det tænker vi gør, det er, lige nu der står vi selvfølgelig på den der renderingssiden, men vi skal herover, og så tager jeg den der, jamen det kan vi egentlig godt nøjes med, kan vi ikke det? Det kan vi godt. Så siger vi Ctrl C, så går vi lige herover, fordi den ligger den akkurat samme linje, som jeg kopierede den fra, og Ctrl C er kopieret, Ctrl V er sæt ind, bum, så er den lige der. Det jeg så gerne vil her, det er, at vi tager den der, står hen over den der, så går vi herover i den her, og herover. Den kan vi selvfølgelig også lige slette dem her, så er vi da helt sikre på, at skidtet det er nulstillet. Sådan der. Så har vi de her to her, og det vi så gerne skulle, det er, at jeg går herover, og så tager den der, ligger herop, den der sætter her, og så tager jeg, og nu skal jeg se, om jeg kan huske det. Det her, det er sådan set bare noget, jeg kaster mig ud i, fordi jeg tænkte, I skal da have en mulighed for, og så det er faktisk lidt en prøver, den her, lige så vel som det er en ikke-prøver. Ved at trække den her hen, så får jeg ikke enten, at det er en frames-forskel, men det hjælper mig jo ikke ret meget. Så det, jeg gerne vil her, det er, at jeg vil gerne have fat den side her af det her, så skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af det. Hvad står vi på? Hvad gør vi? Hvad har vi gang i? Den der... Se, ved at bare flytte den, det får vi ikke meget ud af. Skulle jeg gerne have gjort sådan, at... Og crop, det er heller ikke nok, mener jeg. Jo, det er sgu så. Det er simpelthen alt, hvad du skulle til. Men skal det så næsten ikke være den... Skal det så være den modsatte vej? Det kan jeg faktisk ikke lige finde ud af, om det skal være den ene eller den anden. Det kan jo være lige før vi den der, vi skal lave i den anden side. Så tager vi lige og svinger den herovre. Nå, det gør vi selv, ikke? Sådan, der var den. Og så herover med... Den der. Det var sådan set det, jeg ville. Så kan man så bagefter, så kan vi jo... Vi skal jo lige have mit logo ind, fordi det er ligesom... Det plejer jeg have til at sidde der, og til at sidde der. Og det gør vi simpelthen ved at gå til Mediepool. Og i Mediepool, der har vi mit nye logo. Den der vil jeg gerne... Nej, det er ikke den. Det er ikke den. Nej, der er en eller anden, der har slugt en eller anden knappenål. Hjemmelavet. Altså, jeg vil have våget påstået, at det skulle være noget i den stil der. Men det er det ikke. Så det jeg gør, det er, at jeg går lige herned i den der. For der ved jeg, at det ligger nede. Og så går vi over i den her, og så går vi over i den her, og så går vi over i den her, så lægger vi den her nede. Det der, det er mit overlay, det vil jeg gerne have fat i. Så kan jeg nemlig lægge det på herude, og det gør jeg simpelthen bare lige ved at tage den her, og så lægger jeg den øverst. Og det går nok også meget øverst der. Kan du lige prøve at løbe med, hvad så øverst? Og lige nu der går det så galt, at jeg kan ikke se, hvad jeg laver, så vi kommer lige helt herind, så vi er sikre. Og det skulle du ikke have gjort, du skulle bare følge den der. Sådan. Fordi det der billede, synes jeg faktisk er rigtig godt. Det ligner en eller anden mand, der bare er på vej til at klappe eller sådan noget. Fuldstændig vanvittigt. Han er bare hæsblæsende glad, fordi han godt kan lide farve. Og
Vi kan også tilføje noget mere, hvis vi har lyst til det. Og det tror jeg simpelthen lige, jeg gør. Så tager vi lige og flytter lidt rundt på det her, fordi lyden skal jeg ikke rigtig bruge til noget. Det, jeg så derimod skal bruge til noget, det er effekter. Der har du nogle muligheder herover. Der er titler. Der er... Jeg tænker bare, at vi tager en tekstboks. Og den kan man så også dele i to. Og hvis det er godt nok, så gør vi sådan her. Og sådan der. Det er jo fuldstændig lige meget med størrelsen, fordi det er kun den her ene frame her, vi skal arbejde på eller få brug for. Så jeg går ind og dobbeltklikker på den ene, og nu er den godt nok galt med den der igen. Er der noget med, at jeg kan gøre sådan der? Yes. Det kunne jeg nemlig. Super smart. Så kan vi nemlig se, hvad vi arbejder med. Og vi kan så også gøre den her lidt større igen. Yes, sådan. Så kan vi se, hvad vi laver. Her skal der stå F-A-R-V-E-T, farvet. Og den kan vi jo så forstørre sådan der, og så kan vi køre den til den side, der faktisk er farvet. Så tager vi den anden, så skriver vi M-A-T-P-R-O-F-I-L, mat profil. Og så skal vi lige se, hvad størrelse bliver. Den anden, den bliver 345, det kan vi ikke gøre den her på, fordi den er allerede for lang i teksten, eller i ordet. Men den skal simpelthen til den nøjsage. Det gør man sådan der. Så herinde midt i, så tænker jeg, så prøver vi at forstørre den. Men vi vil også gerne have den der lidt nedad, sådan så de står nogenlunde på linje. Sådan der. Man kan køre den lige en squeeze længere ud. Sådan der. Farvet profil. Og det kunne man selvfølgelig også skrive. Farvet og mat profil. Farvet profil. Så kan vi sætte et og her imellem. Der tager vi simpelthen lige en kasse mere og sætter ned ovenpå. Ikke lige oveni, men ovenpå. Sådan der. Der laver vi lidt og. Det kan vi nøjes med at gøre således. Det var egentlig meget nuttigt. Men så lille skal det heller være. Det skal have lidt mere størrelse. Åh, det kunne man også. Det kunne man også. Jeg fik lige en tovligere idé. Vi tager lige og kører den her nedad. Og vi tager... den der, og køre opad. Ej, det var lige overkanten med opad. Sådan der. Så kan jeg køre den lidt indad. Så vi bedre kan se den. Kan selvfølgelig også give den noget sort eller en ring omkring. Og så kalder vi den farvet. P-R-O-F-I-L. Profil. Så flytter vi den bare lige lidt mere. SK, kom an nu det. Det er lidt frem og tilbage. Sådan er det. Sådan der. Ja, den er nok godt nok noget stor. Den ryger lige altså lidt ned i størrelse, så... den skal bare være så træls der. Og den anden, hvor stor er den? Den er 237. Vi kan selvfølgelig bare holde os til 80. Kan vi holde os til 80? Kan vi det? Der var der. Og så ryger den lige derind over. Det kunne godt være, at vi skulle gøre noget andet i stedet for. Mm-hmm. Så tager vi simpelthen og markerer de to her. Så går vi over i den her, så siger vi... det kan den ikke. Hvorfor kan den ikke det? Hvorfor har den også... derfor. Det er fordi, det er med kun mit overlay. Så det var helt forkert. Vi tager lige og nulstiller den. Så trykker vi lige mit overlay fra. Så trykker vi på den der nede i stedet for. Så skulle vi gerne bevæge os sammen. Yes, godt. Sådan der. Sådan der. Det tror jeg faktisk vil være lidt federe. Fordi så kan jeg nemlig køre... det kunne godt være, at jeg skulle fjerne det der. Det tror jeg lige, vi prøver lige at fjerne det for en gang skyld, fordi jeg synes, det virker som om, at det hvide her, det går ind og slører lidt på det der. Jeg kan også vælge at skifte farve, sådan så det passer til, så det faktisk står lige præcis modsat af lyset om bagved. Kunne det være cool? Ja, det kunne det jo nok. Det er det med nørd. Jeg synes, det kunne være lidt fedt, og man får nogle tovlige idéer, når man så lige pludselig, og så kører vi os bare ud af. Det er så spændende. For at sige, hvad der bliver så glad i load. Godt, vi har zoomet lidt ind der. Det er så godt. Så skal vi bare lige have fat i, skal jeg så se. Det skal så være, den der, det er den farveprofil, yes. Vi burde faktisk sætte dem, som de er. Så er det noget nemmere at finde rundt i. Så hvis jeg tager den der og kører herned, og den der kører herop, og den der og kører herned. Sådan, sådan. Så tager vi farveprofil, og så kører vi den endnu mere ud til siden. Nej. Åh ja, jeg er lige flot på det hele. Øverst står øverst, nederst står nederst. Godmorgen, Brian. Godmorgen. Har du sovet godt, gamle dreng? Nej. Sovet alene. Helt alene. Stejs lille mig.
PewDie, de er stille. Okay. Og det må egentlig også gerne være lidt mindre, tænker jeg. Det behøver da ikke være 600 mange store. Sådan er. Og så kan vi løfte den der en smule. Løfte. Sådan er. Så har den der... Det kan du så på 17'eren. Der kan du simpelthen gå ind her, og så sige til og med R. Den skiller lige der. Og så simpelthen give den en anden farve, der passer til den side herover. Og så den her til en anden side herover. Det kan du derinde. Der er de ikke lige kommet til med 15'eren, tror jeg. Men vi kan da godt give det et forsøg alligevel. Hvis vi siger grøn, så siger vi OK. Det kan man. Det har de fået rettet. Ej, hvor vildt. Nå, cool. Haha, blad. Kan vi så give den side der en anden farve? Nej. Kontrol Z. Hvis vi nu siger lille og blå, skal det så være... Nej, den får en... Ah, mit hjerne den kører bare på højtryk lige i øjeblikket, fordi jeg sidder med forskellige idéer, og jeg er ikke sikker på, hvad for nogle af dem vil være helt super gode. Ja, vi tager sådan backdrop shadow. Den er næsten altid en sikker vinder. Det gør vi på dem alle tre på én gang. Skal vi lige se, kan vi det? Backdrop shadow, den var der. Sådan der. Og så lige en sådan der. Så kan man i hvert fald se noget af... Man kan i hvert fald se det derovre. Og det der, det er heller ikke svært at se, fordi det er vel et eller andet sted okay. Der kan man så også gå hen og ændre lidt på blur og hvor meget den skal kunne ses igennem og sådan noget. Og hvor blurred, sløret den skal være. Det hedder sløret. Der var den. Sløret. Hvor sløret den skal være. Hvor gennemsigtig den skal være. Sådan der. Se, den var helt knivskarp, og så den var sløret. Sådan. Man kan også gå hen og så sige, hvad har vi her? Vi har lilla, vi har blå, vi har gul. Vi har faktisk rigtig mange farver i det her billede. Hvad nu, hvis vi siger, at den øverste tekst, vil det være farligt at give den lilla? Det er lige her omkring, hvor... Hvor de to farvetyper lidt længere. Jeg er næsten nødt til at sige sådan der på den her. Og så går vi ind, og så siger vi sådan. Hvor er du henne? Der for den der. Og så passer det også med, at man lige kan se det der, man ved godt, profil, ikke? Så og sidder ham tossen der om bagved. Jeg ved ikke, om det er for meget til at dække, hvad det egentlig er præcis, der foregår, men det fortæller i hvert fald, hvad der sker i videoen. Godt, så går jeg herover, og så siger jeg, at jeg gerne vil... What? Sådan husker jeg det. Hvorfor husker jeg det sådan? Derfor. Ja, det er selvfølgelig. Hvad så, hvis vi kører den her på? Hvad sker der så? Det kan vi godt. Det sker der ingenting ved. Super duper. Det prøver vi. Så går vi lige herover igen. Nej, der er noget galt her. Normalt så kan jeg lave en tekstboks, og så kan jeg gå herind, så kan jeg dobbeltklikke på den her, så kan jeg grab still, og så kan jeg smide den herover, og så heroverfra, så kan jeg så tage og gå. Det forstår jeg ikke helt. Hvorfor gør den det? Hvad er nu det for noget balama? Hvorfor står du der igen? Det er da ikke bedt om. Jeg har bedt om at stå der. Det er det, jeg har brug for. Det er der, du skal stå. Gider du gøre det, når jeg går herover i? Nej, det gider den simpelthen ikke. Der var han. Den plejer nemlig heller ikke at være rød, så det forstår jeg ikke lige helt. Men det er egentlig meget smart. Så kan man trykke på den, så kan man kun se et billede ad gangen, når man kan se, hvad der foregår på videoen. Okay, godt. Sådan. Og nu er den væk. jeg går lige herover, så prøver... Hvad sådan? Så går vi lige herover, så prøver vi lige en sidste gang at hente den. Den er lige der. Sådan der. Lad os så prøve at se. Der var den. Den der vil jeg gerne have. Så går jeg ind og højreklikker. Jeg går ind og siger grab still. Så popper den op herover som noget underligt noget. Og der går jeg så bare op, uanset hvad. Så siger jeg, jeg vil gerne export with
displayed LUT, det vil sige så, de farvereaktioner, de farveting, der er sket her, vil jeg gerne have, at den beholder, når jeg når jeg laver det til mit billede. Så tager jeg her og siger ja tak til det. Så spørger den mig, hvor jeg vil lære det hen. Jeg vil gerne lære det herover faktisk. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Jeg vil også gerne lige fortælle den, og det har jeg gjort. Det er en fejl, jeg har gjort utallige mange gange, så den vil jeg gerne have, at du fanger med det samme. Husk, at du er i gang med, at gerne vil have den lavet til en JPG. Så det, du skal gøre, det er, at du skal gå herned i. Så skal du tage den der hedder JPG Files. Sådan. Så det gør den altså ikke automatisk. Den tænker straks det der DPX der. Så dem har jeg altså lavet mange filer af efterhånden, og kan ikke bruge dem til noget som helst. Jeg vil gerne have en JPG, ja tak. Jeg vil gerne navngive den, og den hedder FARVET Farvet og MATPROFIL. Profil. Farvet og... Nå, så får den også lige profil på herovre. PROFIL. Sådan. Så kan vi eksportere den. Så kan vi lukke programmet. Så kan vi gå over i den folder herovre. Så kan vi sige hapsen haps. Og lige her har vi simpelthen vores... Altså, ideen er her, ikke også? Jeg mangler bare mine hænder og mit klapper og den glade dreng, der kigger direkte i linsen. Jeg ved ikke lige, hvor det er blevet af. Det er ligesom om, det er forsvundet derfra. Hvad filen er noget? Det er fundet! Hvad siger man, det er fundet? Hvad er det for noget? Jeg vil påstå, at det er fordi, der er blevet rykket med en af tingene derovre. Og det kunne I nok så selv tænke jer til. Det er sådan, jeg samtidig laver mine. Det er ikke så tit, jeg gør det. Samtidig gør jeg, når samtidig gør jeg ikke, så tager jeg bare de muligheder, jeg får tilbudt af YouTube selv. Og ellers, så er det måden, jeg laver profilbilleder eller tommelfingernegle-billeder til mine videoer. Thumbnails. Eller også så er det tommelfingersøm. Det har jeg aldrig fundet. Det er lige meget. Det er sådan, jeg gør det. Held og lykke med det. God fornøjelse. Og det er så sådan, jeg faktisk gør det. Så har du set det. Jeg tænkte, det var måske noget, du kunne bruge til noget. Jeg ved det ikke. Men jeg vil i hvert fald sige, at det var en mulighed. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Hold dem flyvende.